Vi har valgt E-Smiley i Jespers Torvekøkken som leverandør til vores egenkontrol. Og det har vi stor succes med. Vi har en bedre kontrol, og vi får hver dag udført de her kontroller til tiden. Hvis vi ikke har fået udført vores kontrol, så kommer chefen med det samme, for han kan sidde nede mod sit lille kontor. Og så sørger han for, at vi får det udført, hvis vi skulle glemme det. For mig giver det i hverdagen et godt overblik over, at jeg har kontrol fra min egen skærm nede på kontoret over, hvad det er for nogle ting, der mangler at blive udført. Og at der ikke lige pludselig er en person eller to, som går rundt og ikke får taget deres daglige kontroller. Det her system, det kan, det er at sørge for, at vi undgår fejl. Man kan gå ind til køleskab, temperaturkontrollen, og så er der en forskellige grader, man kan sætte ind. Og så sætter man faktisk bare et flueben. Det vil sige, den er 4,5 grader, så trykker du bare der, og så gemmer afslut. Og så har den gjort det, og du kan ikke gå tilbage til det, fordi den er registreret. Jeg føler i dag med E-Smiley, at vi har et nemmere tilgængeligt system i forhold til tidligere, hvor det var papirstyret. Vores medarbejdere har nemmere ved at udføre kontrollerne, fordi de ved, hvor systemet er i dagligdagen. Tidligere med papirsystemet, der var det ikke altid så nemt at finde ud af, hvor systemet egentlig opholdt sig i køkkenet.